er på Aurora, hvor vi lige har haft to glimrende uddannelsesdebatter. I den ene havde vi spurgt et meget veloplagt panel, om vi skulle have mere ånd eller mere hånd i uddannelserne, og i givet fald, hvad der skulle glide ud. Der var enighed om, at der ikke var et dilemma mellem mere ånd eller mere hånd i uddannelserne. Vi har brug for mere ånd i betydningen bredere dannelse, og vi har også brug for mere hånd i betydningen, at vi har en tættere sammenkobling mellem teori og praksis i uddannelserne. Derimod var det svært at pege på, at der var noget, der skulle glide ud. Dog var der en helt bred enighed om, at det i hvert fald ikke er fagligheden, vi skal give afkald på. Og derefter havde vi en spændende debat, hvor vi forsøgte at finde ind i, hvad er kvalitet i universitetsuddannelser. Det blev en debat, hvor vi kom vidt omkring. Panelet endte med at pege på, at det i hvert fald handler om læring, god undervisning, forskningsbasering og om erhvervsrettighedsdannelse. En stor tak til paneldeltagerne og til publikum for meget, meget spændende og relevante debatter.